Echo, Report Ihren Test ins Ablesseblock. Heading 310 and the technical is looking approach on way 11 with this approach. Roskilde Approach, klarte Romeo 8 forlader stær 4 mod vest. Klarte vej 1 til først, du har flyet stær 6 op til 4000. Og det var Romeo 8, der forlader stær 4 mod vest. Romeo 8? Ja, 4 mod vest. Tak for det. Hvad vil du sige? 5, siger du? Ja, så. Om til hver halvgård, kunne du godt tænke dig? Ja, jeg er stadig 4.000. Okay, det kigger jeg lige på. Thank you.
til Mike Inter, Romeo 8 og Romeo Romeo, så er der frit slag nu i CR4. Modtaget Mike Inter. Glider Papa Sierra må gå i CR4 max højde 5000. Ja, 4 til 5000. Papa Sierra, tak for det.